Jamen, så bliver det endelig tid til den længe ventede sommerferie. Vi har forberedt båden den sidste uges tid, fået kørt en masse ting ned og været sikker på, at alting er tip-top. Nu er planen så, at jeg sejler båden solo til Helsingør og venter på de to andre, der kommer en gang i morgen. Og så venter vi deroppe på et vejrvindue til at sejle op igennem Kattegat og så komme op mod Göteborg. Så nu gælder det simpelthen bare om at komme afsted, ud og nyde det vind, der er der lige nu. Afsted med mig. Vi er en familie på 3, der har en båd, som vi elsker at sejle i. Vi lever i dette smukke område af verden. Og lige rundt om hjørnet venter det næste eventyr måske. Det sejler vi ud for at opleve. Det er tid til at tage på tur med Klan. Jamen, det gik jo forholdsvis stille og roligt, eller at komme afsted. Der er jo ikke så meget vind igen, og der var lige en sød nabo, der lige skubbede båden lidt ud, og det gik fint. Ingen problemer i det. Nu er jeg stille og roligt på vej ud af Køge Bugt, og lige om lidt, så kan jeg falde lidt mere af. Mens jeg ligger og sejler, så tænker jeg lidt over, husk nu for guds skyld lige en eller anden form for vest, mens I sejler. I aftes, der var der 2 personer, der druknede lige herom bag ved mig, 100 meter fra land af. Troede de kunne svømme ind fra en båd, der var havreret, og åbenbart, jeg ved ikke hvad der var sket med den kæmper eller et eller andet. Det kan man altså. Jo, der var 4 ombord, 2 af dem kom i land, ikke? Men det er altså sværere at svømme, når det er rigtig, rigtig grimt vejr. Og det var grimt vejr i går. Der kom sådan en tordenbyge, som jamen, de kommer ud af ingenting, og dem skal man altså virkelig have respekt for. Personligt, hvis jeg ser en tordenbyge, kigger den lidt an, og så reducerer man sejlene. Følger med vinden, hvis man ikke når det, og så ned med sejlene så hurtigt som muligt. For det går sindssygt hurtigt, og det skifter vindretning på et øjeblik. Lige nu der er vinden simpelthen forsvundet for mig. Og det er også helt efter planen. Jeg tror sgu egentlig bare, at jeg lader båden drive lidt frem og tilbage her i den næste times tid. Jeg skal ikke nå noget i dag. Og så vil vinden øge og skubbe mig til Helsingør lynhurtigt. Så jeg tror bare, jeg tager lige og driver lige den her times tid, indtil vinden den bygger op igen. Men flot er det da. Og jeg kommer stille og roligt fremad. Det er sjovt at tænke på, at hele sidste sommer, der lå vi derinde og kukkelurede på land, mens vi ventede på, at båden den blev lavet. Nu er det sommerferie igen, og nu sejler vi forbi. Nu er jeg lige spændt på, hvad ham der han har tænkt sig at gøre. Det kan godt være, at jeg skal lige gå ned nu. Knob. Jeg sejler 4 knob. Det er den norske skjoldklasse. Jeg var i sin tid, da jeg var i søvandet, var jeg ombord på den, da de var nybygget. Der er ingenting ombord. Det er bare en stor motorbåd med lidt våben på. Den kan sejle stærkt. Det kan den. I Helsingør får jeg gjort båden klar til turen nordpå. Jeg får provianteret, og mens jeg venter på Sascha og Claes, trækker vejret sammen til et uvejr.
ankommet til Helsingør. Claes og jeg, vi er ankommet her med tog i løbet af eftermiddagen. Og lige faldet lidt til ro og fået slappet lidt af efter den sidste skoledag for ham. Og min sidste arbejdsdag inden ferien. Vores plan, den er, at nu har vi jo prøvet østsiden af Sverige op i Skærgården. Så i år, der bliver det en tur den anden vej. Det bliver op til den vestlige svenske skærgård. Så Göteborg Marstrand, jeg står lidt på min ønskeseddel. Det glæder jeg mig til. Klokken den er 5:30 om morgenen, og vi er lige stået op, som man kan høre på min stemme. Det vi altid gør lige før vi skal ud og sejle, det er, at alt det skal simpelthen pakkes ned, sådan så lige meget hvordan verden den ser ud, så kommer det ikke til at falde ned i båden eller komme til skade eller noget. Så det er faktisk den største opgave, jeg har, før vi skal ud og sejle hver eneste gang. Det er at sørge for, at alt, der er indenbords, at det bliver pakket godt og grundigt væk, så der er ikke noget, der går i stykker eller falder rundt i båden. Udover at jeg skal pakke sammen, udover at der skal pakkes sammen, så skal vi også have smurt hulens masse brød af en art. Vi har købt en hel masse boller, og så putter vi noget fyld i dem. Og så har vi nogle andre lidt mere morgenbolleagtige, hvor vi putter noget Nutella i, fordi så kan man ligesom spise dem halvtør og halvkedelige. Sådan så vi har noget, at vi kan indtage hele dagen i løbet af dagen. Så har vi småkager en masse, så vi burde ikke blive sultne i løbet af dagen. For nu skal vi altså bare sejle hele dags, forhåbentlig nordpå. Planen er nu at sejle mod nord. Den nærmeste skærgård ligger 80 sømil væk, så det er vores mål. Men det er blæst kraftigt i løbet af natten, og vinden den er i nordvest, så... Vi ligger lige her og motorsejler, lige nord for Helsingør, noget jeg i bund og grund normalt er helt imod. Der er altid at pille sejlene helt ned. Men vi skal lige forbi trafiksepareringszonen, før vi kan stikke næsen helt mere nordover, og så kan vi få sejlene rigtigt til at trække. Så nu ligger vi og hugger i noget sø og noget modstrøm med sejlet, der ikke rigtig trækker og sådan noget, så det er lidt træls, men vi skal nok komme derop af. Da vi kommer fri af Hornbæk, kommer bølgerne. Og i de næste 12 timer er Sascha og Claes fuldstændig pacificeret. De nægter at flytte sig, de nægter at indtage tørt eller vådt. Så jeg må prøve på bedste vis at underholde dem med nogle podcasts og prøve at lokke dem til at spise noget. Jo længere vi kommer hen på dagen, jo mere lægger bølgerne sig, og Klan drøner mod nord. Men besætningen er trætte, og vi beslutter os for at lægge kursen mod Varberg for at få noget søvn. Hold da op. Hvad synes du? Jeg synes, at du har fået lidt sol. Ja. Jeg kommer aldrig ned fra solcreme på i dag. Fordi det vippede, og jeg sejlede. Der var meget vind. Nej, det var det faktisk ikke. Det var en hård tur med bølger. Ja, det var lidt en træls tur. Noget af tiden, ikke? Men her til sidst var det jo. Det blev lidt, der var jo kun én ombord til at servicere. Det var dig. Jeg var enormt træt. Så bliver man lidt doven. Nu skal vi have noget strøm på, det er vi i hvert fald brug for. For jeg har brugt en masse i dag. Og så skal vi... Hvordan var turen? Ja, for den var fin nok for mig. Den var lang. Den var lang. Jeg troede faktisk kun, der var 50 sømil heroppe. Vi sejlede så her 70. Vi sejlede 70 sømil, og hvis I kan se det på, så har vi fået sol. Hvis jeg bare løfter øjenbrynene, kan man se, at jeg har solbriller på. Til gengæld, så har jeg jo så i samtlige har det næsten været 12 timer sejlads. Der har været en heldig vinder at ligge underdrejet. Jeg har simpelthen været søsyg hele vejen. Jeg ved ikke, hvornår du begyndte at blive søsyg. Var det lige efter Helsingør? Det var lige efter Helsingør, så det er omkring 70 sømil siden. Og så, så blev du jo lidt pyldret. Så i stedet for at lægge sig ned, så ligger du jo bare herom og pylder dig. Og det eneste, der virker, det er sådan set at gå ned og sove. Jeg ligger så med hovedet udover. Sådan så jeg ikke kaster op på båden, prøvede jeg. Og jeg nåede aldrig at kaste op, men der var 3 gange, hvor at... Ja, jeg kunne også se, at du hostede lidt i det.
Når man begynder at tænke på, at man hellere vil føde et barn i sidestilling, end at sidde på båden 1 sekund mere. Sådan en strid. Det er det, man kalder en mandeinfluencer. Det er søsyg i 12 timer. Vi skal have strøm på. Vi skal have strøm, vi skal have noget mad indenbords, for jeg er dødhamrende sulten, og mine hænder begynder at ryste nu, fordi jeg er træt. Vi skal i gang. Ja. Så er vi i Sverige. Så må vi se, hvor mange uger der går, før det skal ned. I næste afsnit er på tur med Klan. Vi kommer ud i skærgården og meget, meget mere.